Så ryd op på dit skrivebord, hvis du mangler plads, mand. Eller få et f***ing større disk end dit IKEA 120x60 lortebord, mand. Guys, der er 80% af jer, som ikke så op til kanalen. Jeg kan se, der er 80% af jer, der ser min setup-videoer, min gaming-videoer, min gameplay-videoer. Alt, ved hvad, I kan godt lide indholdet, ikke? Men I stopper ikke. Guys, husk at få stoppet, fordi jeg kan også slå jer for, at næste år, der kommer også en masse giveaways og alt muligt på den her kanal. Så det skal man ikke gå glip af, og det er kun for sub, selvfølgelig. Og så nyder jeg bare i videoen. Hey, check setups. Så der setup review. Jeppa! Der er fandme mange her, mand. Der er med Minecraft, hvad der er. Hvad siger du sådan der? Mousepad. Gør jeg også ud. Der er fandme, jeg kan vide. Minecraft, hvad der er. Det er lige det, der er. I får en Vodka Red Bull, der. Hvorhen? Ja. Fucking baggrund, mand. Nej, kære. Jo. Det er din venstre. Er du venstre? Nej. Fuck, shit up, nej. Ej, hvor er det ulækkert, det der. Hvorfor sidder man også og drikker netmælk, mens man sidder og gamer? Helvede. Han er enig, mand. Jeg ved, Oliver Ly gamer, han drikker mælk, når han sidder og spiller. Hvad er det? Han må ikke forstå det. Oliver Ly? Nej. Ja, ja. Han er ikke et eller andet rykket setup. Hvor er der en, der sidder og ser min stream, mens han spiller CS? Så derfor ikke skrive i chatten, guys. Vågn op, I skal ikke... Tag ud af gamer, og så skriv 1-2-3 Pikkemen i chatten. 1-2-3 Pikkemen. Er der ikke nogen af jer, der har sådan en mega finans-setup, chat? Jeg var en fidget spinner. Jeg en Pokémon eller andet. Så lige en skål med noget fredagsnål lige. 240 hertz. Det er lige en eller anden skærm, jeg har købt forleden. Nå ja. Det er også en dansker, der er det her. 5 monitors! Jeg føler på den måde, det er lidt setup det her, men det er bare fordi, den sad med en gammel Nokia-telefon. Hvad er det der til? Sultenland. Jeg fik faktisk en gamer-idé. Bare for at sætte det i stolen. For mange i søvn. Er der nogen, der har en griner-setup? Jo! Power move. Jeg har fandme noget med noget på ham. Jeg har nok RGB-lys her. Yo. Fuck, han faktisk skulle holde nakken, hvis han skulle bruge den skærm der. Hvorfor er den så lav opløsning? Det er bare sådan noget fucking... Den er en gammel tv-skærm, det der, det er 100. Og så har han fordrej i musmod. Men hvor fanden er det så mørkt her, baby? Det var en eller anden bræt. Vindue. Nå, fordi tv-skærm er højt. Den hænger der. Hvor er det? Ja. Vi skal jo sygt nok sætte op. Ja, der var det. Det der? Der har sat op. Det er noget med noget på. Jeg har lige nummerbladet, han har stjålet, da han var i Utah, mand. Jo, power. Jeg sad bare og spiller zombies dernede, fandme i orden. Jo, han har taget med blit på der, mand. Det er noget med på. Han er bare fyrer fucking poly. Nogle pose af. Jo, goated. Han har GoPro på sin fucking mikrofonarm. Hvad forhudskår der? Jo, fuck, det ser egentlig alfa ud, det her. Som tømmer kan man så godt fikse sådan et skab egentlig. Der var i den der lejlighed her. Sådan et slideskab. Så fikser man det som tømmer, eller hvad man der fikser der. Ja, det er det. Ja, det ved jeg. Alright. Hvad hedder det? Der må være en, der har set min sætter video. For der er tydeligvis en masse skærmarm der. Kæmpestor musmod. Perfekt som det skal være. Godt nok ikke en trådløs mus. Men der er bungee til, og det ser fint nok ud. Cable management. Og den står heller ikke på gulvet, den der. Der var rigtig mange, der kommenterede på, at Jax, man skal ikke stille sin computer på gulvet. Det er meget bedre end på PC'en, eller på bordet, for det er simpelthen ikke støde. For det første, man renser sin PC en gang imellem. For det andet, ja, det er bedre at have den på bordet. Men når I fucking ikke har plads på bordet, så lad være med at stille den der, mand. Altså, det er det fucking, jeg mener. Men man må godt stille den på, jeg har min på bordet, det er ikke nogen problem. Men lad være med at stille den, når der ikke er plads til det, for det er der ikke på halvdelen af de setups, hvor jeg kommenterer på det. Altså, det er der problemet ligger. Problemet er, at du må godt have det på bordet. Det kan skabe nogle problemer, især fordi, hvis du ikke har nogen harddisk i din computer, så er det som sådan ikke det store problem. Men ellers så skal man lade være, fordi der kan også komme stadig strøm og sådan noget der. Det skal man lade være med. Sorry. Men nice setup her. Det er clean. Godt nok nogle lidt no-name skærm herude i siden, men de skulle egentlig fint nok som second monitor. Der er også en, der lytter til Jackstall på Spotify. Så, men helt alledeles fint setup her. Der er blevet brugt... Jeg tror, at det setup her, det er kun faktisk stolen, der ser sådan lidt dyr ud. Men faktisk setupet, det er faktisk meget billigt for en mus tur. Det er sådan rimelig normalt. Skærm her i midten, det er bare en normal 144, det er sådan 1400 kroner. To second monitors, der er fucking trash, men de står på en skærmarm. Det her setup her, det ser jo faktisk low-key dyrt ud. Altså, det ser fucking clean ud og fint ud. Men det er ikke dyrt, det her setup her. Så man kan sagtens få et fedt... Det er et fedt setup, og det koster ikke en skid at lave det der. Det er 100 på. Headset 500 kroner, tastatur ligner noget. Det er det ikke Logitech? Net til 800 kroner, og så en mus til 300-400. Og så har du selvfølgelig computeren under. Det er fucking... Og så skærmene der, plus skærmholder, det koster måske 2.000 i alt måske. For det ligner ikke andet end sådan en genbrugsskærm, det der. Som man finder fucking billigt. Men de virker fint jo, hvis man bare skal bruge dem som second monitors. Bro, spiller du sådan? Monitors! Hvad? Sidder han og... Fortnite!
Seriøst, men han står på bordet, eller hvad? Sker der? The fuck, man? Bro. Han spiller fucking Fortnite. Og så er der Fortnite. Der er også rigtig mange... Jeg har læst kommentarerne, ikke? Op på sætter-videoerne. Der var også rigtig mange, der skrev, at et 60% keyboard. De har fjernet alle de unødvendige knapper, så det er rigtig godt. Det er ikke et Fortnite-keyboard. Nej, det er ikke, de har ikke fucking fjernet alle de unødvendige. Alle F1, 2, 3, 4, den kan man sagtens bruge. Piltesterne kan du også godt bruge. Og så er der en anden idiot, der kommenterer på, jamen, de er der jo, du skal bare holde en knap nede. Ja, hvad hedder det? GTA for eksempel. Der mener jeg, at du kan bruge numpadsen til at styre fly og sådan noget der. Det var der i hvert fald ikke engang, jeg spillede det. Men numpad har jeg selv ikke på min, så det er måske et lidt dårligt eksempel. Men piltesterne, jeg skal ikke holde en anden knap inde for at bruge nogle andre knapper. Det er jo fuldstændig retideret. Altså, hvis jeg skal bruge F1 i et spil, eller whatever, så skal jeg ikke bruge... Altså, også det der med, jamen så fylder tastaturet mindre. Hvad fuck mener du, bro? Der står tre tallerkener på dit fucking bord og fylder. Så er du, det sidste, du har brug for, det der plads, når du... Altså, så rydder op på dit skrivebord, hvis du mangler plads, mand. Eller få et fucking større disk end dit IKEA 120x60 lortebord, mand. Så få dig et nyt fucking bord, altså. Så du ikke har plads nok, eller få en ny musemod. Få en større musemod. Det der er en stor musemod. Du har kraftedme ikke brug for 60% på det der. Det der siger, altså, jo, numpadden, den kan man godt smide væk. Men 10 keyless, det er vejen frem. Hvad fanden? Sådan der. Yo, weeps out. Okay, det der 3 dage, det kan jeg faktisk et eller andet. Det her, det er faktisk fucking stilet. Jeg ved ikke, hvor FPS-venligt det er, fordi det ser ikke ud til, at du har særlig meget kabel at gøre med. Så her har man nok fået en trådløs mus, men jeg tror nok, der er gået lidt... Det ligner, der er blevet gjort meget ud af i forhold til design og sådan noget. Sådan, skal passe meget sammen. Der er sådan lidt anime China-tema-agtigt. Og så passer det egentlig meget godt. Men det ser godt nok ikke ud til, at den der mus, den har det for rart. Men det ligner heller ikke, mere, det er heller ikke så meget trial setup det her. Det ligner mere sådan en chill-setup, hvor du bare sidder og hygge-gamer med. Så, det er også meget clean. Så Varbel sidder og spiller Fortnite, eller hvad? Nej, er det Valorant, det der? Hvad fuck? Hvorfor ser main menu så mærkeligt ud efterhånden? Jeg troede på alt det var Fortnite. Jamen, tænd lyset på det værelse. Det er bare meget rodet. Computer, kabler, for mange kabler, ingen kabel management. Tryhard game. Det er jo fint nok, hvis man skal sidde og tryhard game, det der. Og så det der 60% keyboard. Væk med det. Spiller ikke Fortnite. Så snakker vi lidt her. En sick monitor vil nok være brugbart her. Der er sådan en MacBook her, så jeg ved ikke, om man bruger den som sikkerhedsskærm, men det måske være lidt dumt. Men det er jo også bare meget casual gamer setup der. Trådløs mus eller få en bungee til det, det vil også være noget med noget på. Det der ligner også bare et meget clean setup med kun én skærm, men hvis jeg skulle opgradere noget der, så vil jeg i hvert fald flere skærme på. Jeg vil altid tage en sikkerhedsskærm. Aldrig kun én. Det er simpelthen så der er ikke nogen, så sidder du lige så godt sidde og spille PlayStation. Jeg har to skærme. Spændende. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal tænke her, fordi at der er fucking meget musmodplads, så man kan sidde og tryhard sygt meget på. Så var det Jacob. Men man kan sidde og tryhard sygt meget på. Skærm også op i en rigtig højde, det er den så på grund af kasserne. Altså hvis man bare skal sidde og tryhard fucking games eller sådan noget der i Warzone, så er det jo faktisk fint nok der. Hele en plads. Men second monitor. Eventuelt få en skærmfod til den der, hvis der du gerne vil have den op. Det ser lidt kavt ud med de bokser der. Det er også rimelig clean det her. Fuck, nu er jeg med de Apple Watches der, guys. Jeg kan ikke se på dem. Hvad fuck har de med noget at gøre? Hvad helvede, mand. Hvorfor er de lægger jeres Apple Watch derpå, mand? Fucking. Altså, en ting er, hvis man lige glemmer, man har det. Men det er fucking alle sammen, der har det. Ja, der har det. Det mener jeg. Mikrofonen clean nok. Jeg tror, det ser så nice. Det ser også ret fucking clean ud, det her. Og der ser også ud til at være cable management. Ja, det er faktisk meget clean. Det kan godt lide. Det er fedt lavet. Kunne man ændre noget ved det, så er jeg nok skidt med en skærmfod på. Den der fod der. Jeg har det samme med ASUS-skærm. Nej, der har jeg ikke. Er det en curve, det der? Det tror jeg, det er en curve. Køft. Er det ikke en 4K, den der kører 4K ind? Det ved jeg ikke. Men den der skærmfod der, den er fucking PPG. Det skal jeg ikke bede om. Hvorfor har så mange mennesker den der fucking HyperX-mikrofon? Jeg forstår det ikke. Seriøst, mand. Aldrig køb en gaming-mikrofon. Det er da det sidste, man skal købe. Er det bare fordi, den lyser rød? Er det derfor, I vil have den? Er det fordi, den er AKB, guys? Børn. Nå. Men hvad har vi her? Der er lidt rod, der er lidt mange kabler og sådan noget. Der er lidt meget. Fyr en sikkerhedsskærm på. Entry ny musmod. Jackstall.dk. Høj, fjerdsånden. Læg dig i stedets tur. Ikke så meget der. Hvad er vi her? Der er to skærme. Perfekt. Det er ikke så forfærdeligt langt det bord, men ligner en af de der gaming-skrivebord her. Headset-stagen der. Måske var det med kabelmanagement. Samle alle kablerne og smide dem ned i en sleeve her. Et eller andet sjovt. Jeg ved ikke, hvad der er for nogle skærme der. Det ser ikke ud til at være nogle 144 sådan noget. Så det er godt nok lidt funky ud. Men ja, sneakers. Sidder du og spiller sådan her, eller hvad? Du har da ikke en skid musemodplads. Og er det computeren, der ligger her? Det er derfor. Computeren er hernede. Hvad fuck er det der? Du har jo ikke en skid musemodplads. Er det en Xbox, det der? Fuck, den er stor. Det er en printer. Seriøst, der er i hvert fald ikke... Der kan ikke svide særlig meget på det setup der. Der er sat med... Der er fint med plads. Hvad mener du? Du har sådan der til musen. Du har derfra dertil med musen. Ellers du smadrer jo fucking musen op i tastaturet jo. Det holder ikke. Mere musemodplads.